Hej og velkommen til en mini-video. Prøv at, jeg sad i går, jeg har fået sådan en MacBook Air her, og det skal lige siges, at den er ikke sprit ny, den er brugt. Men jeg kunne købe den sygt billig via mit arbejde. Og hvad hedder det? Det er så med engelsk tastatur, så nu skal I ikke lige tage af, når jeg lige viser. Så Å og Ø og E har jeg selv lige klistret på, men det er bare så jeg kan huske, hvor de sidder. Men det er egentlig også bare lige for kort at sige, at man kan rent faktisk godt købe sådan en med engelsk tastatur, spare en masse penge på det, og så faktisk bruge den. Men det, som jeg ikke fattede, det var, hvordan man lavede snabel af. Så jeg har søgt på Google, og jeg har søgt på YouTube, og der var ikke rigtig nogen, der lige viste, hvordan man gjorde. Så det var sådan rimelig nederen. Så nu prøver jeg bare lige meget, meget kort i den her video her. Og lige, hvad hedder det, vise, hvordan man gør. Og så håber jeg bare, at folk ikke tænker, at det er åndssvagt. Men det er i hvert fald sådan, man laver snabel af. Det havde jeg store problemer med. Så det kan fleste giver det måske sig selv for. Men jeg vil bare lige vise det i hvert fald. Vi har tastaturet her. Og normalt så sidder snabelaget faktisk op på totalt heroppe. Og der sad jeg og trykkede simpelthen løs, fordi jeg tænkte, at det var jo nok den, jeg skulle bruge til det. Men det er det bare overhovedet ikke. Der sidder hernede, der sidder en, hvad hedder det, sådan en option alt knap. Og hvis man holder den nede, og man så lige over enter knappen, der sidder sådan en streg og så sådan en skråstreg. Hvis man så trykker på den, nu kan I se, lige nu er der ikke noget snabel af. Når jeg trykker på den, så kommer der et snabel af. Det vil sige, når jeg trykker på alt-knappen og den her, så kommer der et snabel af. Ikke? Så ja, så kan man jo så selv bedømme, om man kan bruge det her til noget som helst. Men jeg synes i hvert fald, at det er rart nok. Så har jeg jo så med tape sat på her, Ø, E og Å. Så det er de tre knapper, der er der. Og ja, det er sgu rigtig fint, så sådan er det. Men det var egentlig bare lige sådan en mega kort video, hvor man kan sige, jeg håber, at der måske er nogen derude, der falder over den her video, og kan bruge den til noget, hvis de sidder i samme situation, som jeg gjorde. Jeg er altså sådan okay high-tech, men lige det der, det vidste jeg ikke. Og ja, jeg vil bare gerne have en billig MacBook Air, jeg kan redigere min video på, så de forhåbentlig opretholder den gode kvalitet, og måske en endnu bedre kvalitet til jer derude, der følger med. Så men det var lige relativt kort for mig af. Så tak fordi I så med. Hvad hedder det? Subscribe nede i hjørnet. Det er altså ikke sådan nogle videoer her, jeg laver normalt. Så subscribe og giv det et like, hvis I kunne bruge det her til noget. Det kunne faktisk være fedt, hvis I gav det et like, hvis I kunne bruge det til noget. Smid en kommentar og sig fedt mand, det kunne vi godt bruge. Og ellers så må I bare have en god dag. God dag og god aften. Og så ses vi bare til en ny video lige pludselig. Så kommer den. Så hej med jer.